Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Dag Egger. Stokkanal her er vi i A4-toget 2027. Med røde dør. Og røde dør og 21-27 er i A4-tog. Mit navn var Dag Egger. Stokkanal. Husk at give videoen et dobbelt like. Ellers så ses vi bare i næste video. Her fra Lunderskov station, året 2022. På gensyn i næste video.